t-shirts, November, Algarve, what's not to like. Yes, fra Nordic Golfers. Vi er nede og besøge nogle forskellige baner hernede, og nede og inspicere og se, hvad det er for noget. Og man bliver rigtig glad af at komme hernede. Masser af golfbaner, fine hoteller, der er longstay, du kan få alt hernede, hvad hjertet begærer. Og så selvfølgelig ikke mindst golfen. Og forbi Nordic Golfers, hvis du gerne vil have, at vi skal hjælpe dig med et tilbud, så du også kan komme ned til Algarve og plukke lidt oliven, eller i hvert fald i det mindste sidde og spise lidt oliven hernede med et glas vin. Så vi ses på Nordic Golfers, og god tur til Portugal.